Hej, jeg skal forklare de her formler, som vi bruger ved udregning af vinkler og sider i trekanter. Vi har en retvinklet trekant her og en vilkårlig trekant herover. Den første formel, som vi ser her, bruger vi til udregning af arealet i en retvinklet trekant. For at gøre det, skal man kende højden og grundlinjen. Den næste sæt formel kan man bruge til udregning af areal. Den her bruges, når man kender to sider og en vinkel. Den tredje formel er Pythagoras sætning, som bruges for retvinklede trekanter. Denne formel bruges til at udregne hypotesen. Vi kender her A og B. Vi bruger derfor A i anden plus B i anden er lig med C i anden, som er hypotenusen. De tre næste formler her i midten bruges alle sammen til udregning af vinkler. Vi har cos A herude, hvor vi kender side B herunder og C. De næste tre formler herude bruger vi til at beregne, eller den øverste bruger vi til at beregne C. Vi kender A, og siger A i anden plus B i anden minus A, 2 gange A og 2 gange B, og ganger med cosinus i C. Den næste formel nedunder, cosinus C, er lig med A i anden plus B i anden minus C i anden, divideret med 2 gange AB. Den kan vi bruge til at finde en vinkel. Her i den her skal vi så finde vinkel C. Så vi tager A i anden plus B i anden og minus med C i anden. Og det dividerer vi så med 2 gange AB. Den sidste formel nedenunder bruges af sinusrelationen og bruges også, når man skal beregne en vinkel. Og der kender man sidelængderne. Så her har vi A divideret med sinus A er lig med B minus sinus B, og C divideret med sinus C.